Og vores mellemøstkorrespondent Steffen Jensen befinder sig lige nu på Langeland på ferie. Steffen, hvorfor rammer det her, der jo ligner et terrorangreb, lige i Bulgarien? Jeg tror, det kunne have ramt mange andre steder. Vi har i månederne forud har vi set forsøg på at ramme israelske og jødiske mål alle mulige steder i verden, både i Thailand og i Azerbaijan. Faktisk også tidligere har der været nogle forsøg i Bulgarien. Nu lykkedes det så, og sådan er det jo, fordi der er simpelthen så mange mål, som der ønsker at skade Israel og israelere, de kan ramme rundt om i hele verden. Så man kan simpelthen ikke beskytte israelske turister og jøder overalt i verden. Og så hører vi så i indslaget her også Netanyahu beskylde mere eller mindre Iran for at stå bag. Hvorfor skulle iranerne stå bag det her angreb? Ja, altså det vi må tro er, at det er Iran, der står bag, fordi der har længe været sådan en undergrundskrig mellem Israel og Iran, hvor iranerne mener, at Israel forsøger at stoppe det iranske atomprogram ved at likvidere iranske atomteknikker, og vi ser så, at iranske agenter flere steder i verden har forsøgt at ramme israelske og jødiske mål. Der er iranere, der er blevet arresteret og pågrebet, for eksempel i Thailand, efter et lignende forsøg på at angribe israelere. Så derfor er det her måske en del af sådan en undergrundskrig mellem Iran og Israel. Sådan sagde Steffen Jensen altså, og her i ferietiden befinder mange danskere sig i området omkring det østlige Bulgarien, hvor jo blandt andet Sunny Beach ligger, og Udenrigsministeriets borgerservice fortæller, at man ikke har nogen oplysninger om danske tilskadekomne.